Jesper, vi skal i gang med nogle af de her midtugekampe, og det gør vi ude mod Næsby. Næsby er jo et hold, vi har rimelig godt bekendtskab med. Hvis du lige skal prøve at berige os med, hvad Næsby er for et hold, hvad er det så for et hold? Ja, men det er et rigtig godt organiseret hold, som har deres måde at spille på med et 3-4-3-system, hvor de har fuldstændig bevidst om, hvordan de gør ting. Det gør Christoffer, deres træner, går han meget op i, at de er struktureret rigtig godt. Så der er ingen tvivl om, at det er et hold, hvor vi... Og det har jeg sagt mange gange, men det er jo et hold, hvor vi skal være klar til at straffe muligheden, når de byder sig. Fordi de er også hurtige hjemme at stå. Og til tider står de jo med 5 i forsvaret, så derfor så skal man være hurtig, når muligheden kommer. Det er også et hold, som vi har mødt her i opstarten i en af testkampene. Hvad fik du set der? Jamen jeg fik ikke... vi fik nogle meter i ben, det var mest det, jeg så. Så fik jeg jo... Der var også en del... udskiftning i truppen lige til den kamp, så det var lidt svært helt at danse et 100% indtryk af, hvad i hvert fald vi stod for. Vi fik set ved Næsby, at de spiller på den måde, som Næsby gør, eller som Christoffer gør, vil jeg sige, fordi det er jo den måde, han har spillet i alle de klubber, han har været i. Og det overraskede os ikke, og det ved vi så også, at til den kamp her, at det er det, vi skal forholde os til. Så er det jo midtugekamp, og der kommer mange af dem. Vi har næsten lige spillet, og det kan også godt betyde, at der er lidt trætte ben derude. Hvis nu man er middelfarttilhænger, kan man så være rolig for, at der er skavanker og træthed i benene? Nej, det skal man ikke. Altså, selvfølgelig er en midtugekamp jo en større belastning, men nu er det jo sådan, at det er ikke midtugekampen, der bliver belastning her. Det bliver måske torsdag, fredag, muligvis lørdag, ikke? Og det er jo det samme for Næsby, så det, eller for deres side, så det er jo ikke noget, det er lige, og det skal man kunne. Altså, en hård træning her, det skulle gerne være det samme som kampen mod Næsby. Og hvad står resten af den her træningsuge på? Det kommer jo ikke til at stå på sindssygt meget træning. Det er jo nok mere at få affaldsstofferne ud af kroppen, og få lidt humør i truppen, og få dem til at blive overbevist om, at droppe alt det simpelthen her, og så bare være klar til næste opgave. Tak for det også.